Jeg vil også gerne være med i introen. Jamen, vi skal alle sammen være med. Jeg vil også her. Vi må godt stå her. Ja! Hej og velkommen til dagens vlog. Jo, vi er simpelthen til julekursen i Odense. Ja, og lige om lidt, der skal vi ud og bage julesmuk her, og det bliver mega sygt. Følg med! Regner det, Sille? Det regner. Nej, ikke få en der. Ej, det er sødt. Nej, det er så godt. Så har I været Jeg vil have den. en hver, ikke? Jeg vil have den røde. Ej, hvor godt. Let's go. Kom med. Vegetarcenteret. Destination. Her er så sjovt, fordi sådan, prøv lige at filme. Og vi har fået forklæder. Så fint. Men jeg glæder mig så meget. Det er langt. Kok og et eller andet krøllet fyr, som... Nej, et eller andet hund, ja, og et eller andet mand med krøller. For sådan et børneprogram. Hvad siger du, Alina? Et eller andet mand med krøller og en hund. Jeg har ikke sovet i et år. Det kan den se mig. Hun ligner ham der kokkefar med rotten. Nu skal vi da ikke opse. Nej, hvor er det Vi har sådan en tv. Der er jo ikke en stikker. Ej, det tror jeg, Det er lidt sjovt. Men jeg tager det. Nej, jeg tisser sådan lidt alt, jeg tisser. Jeg tror, det er lige, jeg lægger den her. Sille, hvad er du? Hvad er du i gang med? Jeg er i gang med at lave en masse kameler, og så er jeg nede der til 4. Nej, det har du. Og en masse kameler, kan man se her. Er du glad? Jeg er meget glad. Hvad med dig, Mette? Hej, jeg har lavet juletræer, og jeg har lavet rensdyr, jeg har lavet stjerner, jeg har lavet hjerter, 2 kameler, og så kagemælk. Jeg tænker, at det skal være altså 4 medlemmer. Yeah. Nej, det er sødt. Vi kan være på. Tænk mig lige alt det her lort. Og de kom der så med. Der var engang et ansigt der. Det er kun dig. Sille ser da ret pænt ud. Det er irriterende. Det var fordi, jeg har blevet lidt meget. Ej, det er virkelig, det er sådan lidt slet ikke med sådan alle Silles. Vi kan lave Jeg har lavet en masse kameler, og så har jeg lavet, der var engang 3, der er altså 4 medlemmer her. Det her kan godt være mig med en chokolade. Der er altså 4 her. Smileys, Jeg tror, det er mig banan, med chokolade. facile. Sille. Men jeg har gået til de lidt flere alternative midler. Jeg har brugt alle mine ressourcer på ligesom at give det her kreative udtryk af, at man skal bruge det, man har, og være taknemmelig for det, man har. Ja. Så det har jeg virkelig. Vi kan spørge mig. Ja, jeg har lidt lort på hænderne, så. Og ja, hvad siger du? Hej. Så jeg har lavet juletræer med grene på. Med grene Og så er der på. værelse 4. Ej, hvor fint. Og en kanin, kan jeg se. En kanin og en masse ænder. Ej, hvor er det fint. Kaneler. Hvad vil du sige temaet er for dine? Natur. Naturen. Så er vi i gang med at farvelægge vores æsker. Jeg kører lidt rensdyret. Bex kører lidt juleaften, tror jeg. Sille, hvad? Se, hvis man gerne vil lave den fedeste indpakning til sin kulis, så tag sådan en her plastikhands, farve med tusen, og så gør man sådan her. Nej, den er jo faktisk flat. Og så får man simpelthen moderne kunst. Sværere er det ikke. Jeg tror, det går op på nationalmuseet. Sværere er det ikke, faktisk. I kan lave det derhjemme.
Ikke selv. Uden hjælp fra voksne. Sådan en sjælsværksted. Modskæng. Selv tak. Der var en, der kom forbi. Så det ser god. Det skal vi styre. Det ser god ud. Herlig. Jeg siger, det er simpelthen den bedste idé. Sig det. Quote done. Så spiser du 4, 3. Og så sætter du. Vi synes, at det var hjemmebag. Jeg er den side efter nederlag. Og så har jeg en stemme og et rensdyr. Og hvad står der oppe i toppen, Johanne? Johannes julebag. Ja, det er nemlig rigtigt. Lad nu vil jeg vise min. Ja. Der er min. The modern art. Modern art. Som der står, er det jul? Eller er du jul? Det kan jeg lige tænke lidt over derhjemme. Hej. Filmer du? Ja. Jeg har været den her smiley mand, jeg har lavet. Der er kanel og chokolade på. Jeg har valgt den her. Chokolade. En frej. Det er led. Det smager lidt som man forestiller sig. Altså sukker og mel og smør med kanel på. 10 ud af 10. Jeg skulle have lavet flere bare uden noget. Mm. Det smager virkelig godt med sådan ingenting på. Hvad sidder du og smiler sådan? Vi er på vej op at hente pizza. Og vi har lavet byg selv pizzaer. Og vi har lige lavet småt her i Travcenter. Det var mega fedt. Det var så fedt. Mama is always paying. Nej, tak til mig. Vi har været på hente pizza. Og vi har købt snacks og sodavand nu. Og ved hvad vi så skal? Tidsrejse. Tag jeres ting. Hej. Det er 2 i dag. Søndag. She's a sunflower right now. Vi er på vej til julemarked. Og vi så lige billetbanen. Woo! Jeg tror, den kommer nu. Prøv at se. Ude i det fjerne. Og vi glæder os så meget. Johan, så skal du først tage ud, så du ikke bliver kørt ned. Så har der far fast i dig. Du kan se, at der, den må man ikke overtræde, for så bliver man kørt ned og får smask i sit hoved. Smask i hovedet. Så ringer vi. Hej. Ja, han fik et fint spejl. Vi missede vores bus. Og den går kun hver halve time. Så Vi venter en halv time. Venter på en Fynsbus. Bare til at komme afsted. Nu er vi på vej til Otterup. Endelig! Mega fedt. Hvad er jeres yndlingsting ved at køre bus? jeg kan kigge på det flotte landskab. Min yndlingsting er at sidde ned indenfor. Det er ret fedt. Hvad med dig? Jeg er ikke så vild med at køre bus. Hvorfor er jeg ikke det? Jeg har aldrig rigtig kørt. Jeg ved ikke. Det er bedre lidt tog. Okay. Virkelig et flot land, vi bor i, synes jeg. Det er meget fladt. Men flot. Fladt og flot. Ja, det er fast. Så er vi i Otterup. Det er mega fedt. Vi er ved biblioteket. Og Der er helt øde. indtil videre er det rimelig fedt, vil jeg sige. Der er både en salon, Otterup, apotek. Og nu er vi her, så watch out, Otterup.
Hun tænker sådan, der er bare noget, der er bare sådan to boder. Fedt, at vi et sted, hvor man kan få en fiskefilet. Det tror jeg godt, man kan finde her i Otterup. Vi går ind og ser, hvad der sker. Det kan være, at man kan købe noget, man kan spise. En fiskefilet. Ej, hvor hyggeligt. Skal vi se, hvad for nogle boder der er måske? Hvad rater vi? Har det sygt sødt? Jeg vil gerne have noget at spise. Se, der er en hest. Ej, hvor er den sød. Ej, er der nogen, der ikke skal til at synge en sang? Ej, Hvor spændende. Så kom til Otterup, guys. kom til Otterup. Så er vi lige i gang med at få krebsmissioner, der bliver lavet her. Og virkelig flotte kopper Der er derovre. god stemning. Oh yes. Ja, det har godt. Jeg kan slippe lidt. Hvor lækkert. Kom så, Johan. Det er så godt, Johan. Det ser så godt ud. Vi er bare så stolte her. Det er min dreng. Jeg står her midt i Otterup. Julemanden. Lige derovre. Han er lige der. Her har vi beviset på, at julemanden findes. Jeg vidste det. Han bor bare i Otterup. Sig lidt, tør du at sige hej Jeg er til helt julemanden? starstruck nu. Nej. Han ser lidt uhyggelig ud. Altså, jeg er jo bange for julemanden. Jeg kan slet ikke sådan Oprigtigt. noget. Altså, du er sådan oprigtigt bange for ham. Det forstår jeg også godt. Det er helt okay derude. Ryd tabuet. Det er okay at være En bange. lille mand, der sidder med børn på sit skøde. Tænk over den. 10 ud af 10 julemarked. Altså, der var julemand, der var pony, der var gløgg, der var pandekager, Der var live musik. der var live musik, der var flot keramik, Hjemmelavet. der var glimmersokker. Altså, der var alt, hvad hjertet kunne begære. Der var en virkelig fed mand, der hele tiden kom hen til os. Ja. Altså, jeg har lige sagt glædelig jul til jer, og jeg var bare lidt i tvivl om, I også selv tilbage. Jamen, det gjorde vi. Nå, men så kan jeg bare ikke høre det. Ja. Ja. Nå, Og det var meget fed energi at have. der var vildt god energi. Alle var mega søde. Lille scam, fordi vi faktisk troede, at det her ponyridning var gratis, og så kommer hun over til os. Så er det 15 Jeg kroner. vil gerne have 15 kroner, og så er vi sådan... Okay. Så er der hall. Hej, så er der haul fra dagens julemarked. Nu skal I bare se, hvad jeg har købt. Ja. Se. Den Ej, har den er en så fine lyserøde kop. Og hvad tror I, den koster? I får lige til lidt tid til at gætte. 125. For sådan en her fin kop. Og den er håndlavet, hvilket man godt kan se, men det er okay. Den har en fin farve. Det er charmen. Det er det vigtigste. Jeg har købt en julegave til min søster. Jeg ved ikke, hun tager bløde så. Det tror jeg ikke, hun gør. Nej, det gør hun nok ikke. Det burde hun. Alle burde sætte altid fire. Fordi hun kan godt lide keramik. Og sådan meget. Så det blev den her. Ej, wow, den er Man kan vildt se flot. detaljerne med det der var. Og I kan lige gætte, hvad den koster, hvis I kan se bunden endnu. 125 kroner. Jamen, jeg har købt noget, der ikke er keramisk, men også hjemmelavet. Jeg har købt et par monsterfede glimmersokker. Hvor er de fede. De er godt nok sådan 5 størrelser for store. Men de er fandme flotte. Ja, og der valgte jeg bare at sige, det er lige meget. Der er glimmer i. Så nu får jeg også lige 5 sekunder til at gætte, hvad de koster. De kostede 40 kroner. Hi guys. Ellers skulle man nærmere sige, farvel. Ja. Vi sidder på Odense Banegård og venter på, at mit tog kommer, Ja, og de andre bliver hentet. efter nogle gode begivenhedsdage. Masser af gode stunder. Super hyggeligt og dejligt julet. Ja. Ses vi nok en anden gang derude. Ja, det Efter gør vi nytår. nok. Til nye sjove blokser stunder. Så glæder jer. God jul. God jul. Og godt nytår.